Hej! Er du spændt på at modtage din ordre? Når den er under afsendelse, modtager du straks en e-mail med trackingkoden fra fragtselskabet. Hvis du ikke kan finde e-mailen, så tjek lige indbakken og uønsket post i din e-mail. Hvis du har et spørgsmål eller et tvivl, så find dit ordrenummer frem og ring eller send en e-mail, så er vi her for at besvare dine spørgsmål og hjælpe dig. Vi ses!